Vi havde regnet med at få en masse leg ud af det, og en masse spændende udfordringer for Alberte, og at hun lærer vandet at kende lidt mere. Hun har aldrig rigtig været helt så glad for vand, så det at få lov til at lege rundt og få nogle lege ind i det, det gør jo, at man bliver lidt mere et med vandet. Jamen, vi havde regnet med, eller i hvert fald også håbet på, at være sammen med børnene på en måde, som vi ikke er i hverdagen. En anden nærhed i hvert fald, tror jeg, er det, vi havde forestillet os. Det levede meget op til de forventninger, vi havde, jeg mærkede også den koncentration fra børnene og deres lyst til at være sammen med os. Og jeg synes, at de havde et stort fokus på det, der var. Og jeg kan da mærke på børnene nu, at de har været meget med, for de er trætte. Det der med at være i vandet med sin tumling, det giver netop muligheden for, at man kan prøve at være modig og springe, hvor det ikke er. Det virker lidt farligt at tage de der spring op fra kanten, men det er det jo ikke at dykke og få et hovedet under vandet. Det giver også det der, at du kan se på min dreng i hvert fald, det giver det der sug i maven. Tør jeg? Jeg tør godt. Og så kan stå der som mor og sige, yes, han turde godt.